you know, eight's good. Hey, nej, vel? Jo. Hey, nej. Jeg tror, at den sidste patch har gjort, at når du samler noget op, som kan sidde på din våben, så equipper den det. Der kommer et køretøj. Hvorfra? Vest. Stik stopper vest. Lige udenfor. Eller stopper udenfor i hvert fald. Knocket en. Sidder over bag den hvide bil, bag hans egen bil, bag den hvide.